Prøv igen. Det er den godt, du er enig med den om at gøre op med den trapper. Det er fandme Det er let. mitt i fabel. Ja, det ser sådan noget uniform. Men vi skal også have også, når du kommer hen og kommer op, og også en person kommer til at sidde lige oppe. عشان حفظ حفظ بالعكس هذا ربي Om den fik også, jeg var sådan lidt nervøs for, om den lige ville sige, det var da ikke det. Ja, men så skal vi have hende til at sidde i nu. Hvem? Mig åbenbart. Ja, Så er det ikke mig, der skal kende. så den der. Ja, det var mig, der lige, fordi det var Ja. så langt frem. Sådan sætter du nu op. Det er Ole, jeg lige se. Ja, det, nu har du scenen. Er det okay, jeg tager en lille video? Ja, det er i orden. Ja, så er det gerne med den der igen. Ja, den vinder sådan. Så bare lige under min patter, det vil jeg hellere sætte pris på. Tak. Ja. Så. Skal vi se, den er sat på der. Jeg havde en chauffør en gang, der sagde, at han skulle lave bespændinger ude i bussen, og det var en hoftebespænding. Og så kunne han godt se, at det var lidt fyldt her. Bare sådan lige en lille smule, så siger han, kunne jeg for dig? Det er sådan lige at holde. Og den nåede hun så ikke, inden han jeg var tilfældt. Min pakker, så havde han kom til at køre rigtig meget med den dame der. Hun fortalte så, at hun havde tabt sig rigtig seriøst meget. Hun har været en meget barmfærdig kvinde, som har tabt sig helt vildt. Så det var sådan et par poser med 5 øre i. Nu skal du være rigtig informativ. Det har jeg brug for. Ja, Godt, så han fortæller alt, hvad han gør. Ja. Yes. jeg skal lige have dig til at stikke hovedet tilbage her, så lige op mod den der. Er det passende højde? Godt. Og så har vi spændt den der, og den er spændt der, og den er spændt der. Så tager jeg lige så stille fat i det her, så vipper jeg dig bagover. Sådan. Så vipper jeg dig lige sådan lidt mere bagover, for at lige kan køre dig frem. Sådan der. Så trækker jeg dig tilbage op mod trappen her. Så lige om lidt, så sætter jeg lige til at køre her, så kører jeg dig lige stille op. Sådan der. Sådan. Så skal vi lige se her. Ja, og så kører vi, og så gør man den hen mod trappen her. Og så rejser du lige så rejser stolen så op, så du kommer til at sidde normalt, som når du kører på en kørestol. Og jeg kører tilbage med dig. Og nu skal vi se, hvad der er i stedet. Efter arbejde, det er skolen. Så nu holder jeg Jeg her, skal og forklare, hvad det er, Henriette. Det er en helt naturlig grund. Okay. så vipper jeg dig bagover igen, så du kommer til at sidde ligesom der vi startede med at køre opad. Så det gør jeg nu. Sådan. Og så kører jeg lige stille derhen. Så prøver jeg at dreje allerede der. Er der en, der vil køre ind? Sidste stykke op, eller hvad? Eller skal jeg bare køre videre? Hvad er du mest tryg ved? Kører du bare ud af den? Okay. Altså det her,
Jeg vil rigtig gerne, at I prøver at sidde i det, men det er jo ikke sådan et kursus i grænseoverskridelse, jeg vil det til. Så, Ej, jeg tror også, at nu så det der med, at vi skal have det gjort sådan, at folk de prøver det, og bliver trygge ved det, og du også bliver tryg ved at køre det. Du bliver ikke tryg ved at køre det, hvis du selv er skide bange. Så kører jeg lige så stille hen til 13, og så er du kommer op og sidder normalt igen. Så vi starter nu. Ja, jeg skal stille dig ind, hvad det er, så tror jeg, det står. Det er ikke noget, der er farligt. Det er bare sådan, der. Og så løber jeg tilbage igen. Så jeg godt tænke mig, hvis du prøver at køre lidt tilbage. Det stemmer ikke noget, fordi så er følelsen af at køre hen, og så tit, og så bare det ned. Og så kører den anden vej nu, så du får et følelse af det anden. Ja, så går vi lige væk igen. Ja, jeg prøver lige at køre det lidt fremad her, og så skal vi ned ad trappen. Ja. Og når vi kommer hen til trappen, så holder jeg stille, og så vipper jeg den lige så stille fremover, Ja. så du kommer til at sidde normalt igen. Så, og så vipper jeg den lige så stille fremad. Så. Nu kører du bare tilbage igen. Sådan. Okay. Og så kører jeg lidt her. Det klarer det rigtig godt.